Hej, jeg hedder Emil. Jeg er 27 år, og jeg er barber her hos Carlsens Barbershop. Hvad kan jeg godt lide ved frisørfaget? Det startede egentlig som en hobby for mig, så jeg synes, det er rigtig sjovt at kunne kombinere det sammen med arbejde. Det giver rigtig god mening for mig. Det er fedt at kunne komme på arbejde, og vi har nogle rigtig gode kollegaer. Vi har det godt indbyrdes. Derudover har jeg også mulighed for at være kreativ, som jeg rigtig godt kan lide. Jeg kan lide alle slags frisyrer, lige fra en helt kort buzzcut til langt hår. Og så er det også bare rigtig fedt at møde en masse forskellige nye mennesker. De har alle sammen nogle nye historier, andre historier, så det er rigtig